Hvorfor skal ZBC have samarbejdet til personløst? Ja, vi blev opfordret til det, og det er en opfordring, vi er glade for. Vi har fået en opfordring her i sommerferien, fordi at TV2 Øst også skal sætte en ny kanal i søen, og det vil de gerne fejre i forhold til, eller kombinere med regentens besøg i næste uge. Og så har de mulighed for at sende meget mere, har de meget større sendeflader, og det vil de så høre, om vi vil være med til, og det vil vi meget gerne. Hvad er din holdning så med samarbejde med TV2? Jeg har en meget positiv holdning til det samarbejde. Jeg håber, vi kan få meget ud af det. Jeg håber, at I bliver glade for at lave noget, som er autentisk, som er rigtigt, som ikke bare er en skoleopgave, men er noget, der skal bruges. Og vi ser også en mulighed for, at vores medieklasse, altså den studieholdende medieklasse, kan få en profil på den måde, altså kan mærke, at de kan bruge det, de lærer i skolen til noget i det virkelige. Hvad er dine forventninger så med samarbejdet? Ja, mine forventninger til samarbejde er jo også, at det måske kan blive større end det her ene besøg af dronningen. Fordi jeg har forstået, at I skal ud og prøve at lege mojos, altså mobile journalism. Og at det kan måske blive noget, man vil bruge. Hvis nogle af jer laver nogle spændende ting, har nogle spændende vinkler på det, så kan det godt være, at TV Øst vil ringe og spørge, om vi vil være med i nogle andre sammenhænge, fordi de har fået den her kanal, som skal bruge os hele tiden med aktuelle ting. Du er en tak. Velkommen.